Nå, nu skal I bare sende øje alle sammen. Vi snakker jo to styk på én gang. De er jo serieforbundet. Er banen, venner? Far her, han har lige været på shopping. Ja, ja. Det kan man jo sagtens, når man bare bruger alle sine penge på krudt, hva'? Nå ja, det kan man da godt. Men man kan jo også lade være. Det gør jeg, fordi jeg handler nemlig hos Bombe-Brian. Der får man det hele for det halve. Har nogen, der er ild her? Ja, ja. Der er ingenting i verden, der er så dejligt, som at pisse sit territorium af. Se mere på bombebrian.dk.